new place, a new home. For a while, let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A nomad passing by, life is good, best I've ever felt. Jeg var jo ude og sejle med Jørgen, og hvor vi fiskede og bare hygge sejlede og sådan noget der. Og nu er båden kommet på beding. Den skal have ny bundmaling, den skal have nye anoder og sinkanoder og sådan noget der. Forskellige ting. Og Jørgen han har spurgt om hjælp, så selvfølgelig, så må vi jo bare slå til. Så jeg kører ind og mødes med Jørgen nu. Whoopsie! Så er jeg kommet ind til Myanmar Center. Den ligger faktisk sådan rimelig strategisk godt, for at jeg kan komme ind til havnen herfra. Det der er det gode. Ved at det her Fuengirola, det er, den er totalt flag i den by, så den er meget, meget cykelvenlig, også for mig. Og nu skal jeg gøre noget, som jeg ikke har gjort siden januar. Jeg har fundet min jakke frem, og det er ikke fordi, at det er koldt. Det er simpelthen fordi, det regner. Så nu vil jeg lige gøre mig klar. Der var den cykelnøgle, jeg havde let efter. Fantastisk. Der kan man bare se. Jeg skal lige have puttet mine ting i rygsækken her. Og så tog jeg den lige udenfor. Jeg tømte lige så meget, jeg overhovedet kunne. Og så skulle jeg lige have rystet sandet ud af den, fordi den har været med på stranden nogle gange nemlig. Så og hvad falder det ud? 3 par læsebær. Jeg har læsebriller over det hele. Det er altså sjovt. Lige pludselig her, lige midt på en parkeringsplads i Fuengirola i Spanien, der er der en bil, der holder ind til siden og siger, hej Henrik. Så er det en af dem, eller en familie, der følger mig ind på YouTube. Skidehyggeligt, så vil de lige hen og sige hej. De så kameraen og sagde, ah, det er sgu da vist Henrik, det der. Og så sagde, ah, der er tysk nummerplade på. Ej, der er dansk flag. Det er Henrik. Så pissegodt. Mega fedt at lige sige hej. Endelig, hvis der er nogen derude, der genkender mig, så kom hen og sig hej. Det er simpelthen så hyggeligt. Jeg synes, det er hyggeligt i hvert fald. Så jeg skal videre. Jeg skal over til Jørgen. Og ja, den trænger. Nå, arbejdstøjet på. Båden, den skal jo snart bulle med alles. Og så har jeg fået til opgave. Egentlig at fjerne de der sorte pletter, der er. Jeg har fjernet herhen af. Så alle de der egentlig store pletter og sådan noget der, det er fjernet, inden vi kommer med polermaskinen. Så man bare, når man er i gang med polermaskinen, så kan man bare tage hele siden på en gang, uden at skal koncentrere sig om, der er nogle små ting og sager, der lige skal fjerne, have noget ekstra kærlighed. Så det er min opgave. Der er jo lige kommet nogle ridser i gældkoden, så vi har spartlet den. Og så har det tørret, og så slipper jeg lige lidt igen, fordi at når sparten den tørrer, så laver det sådan en indhuling i det. Og nu slipper jeg lige tæt igen, og så får det lige en lag mere, sådan at jeg fylder den indhuling der, som der stadigvæk er. Så den får lige en gang mere, og måske en gang mere. Hvad er det, du hedder? Isabel. Isabel. Så nu er du med på filmen. Jeg vil så gerne være med på YouTube. Ja. Jeg skal lige høre din far efter, om det er i orden. Jeg har fået bare en ny opgave. Det er, at der er kommet fiskesnøre herind. Og det kan også godt være, at det ikke engang er snøre, men det er måske er fletligende sådan noget der, som man er begyndt at fiske med. Men det skal jeg prøve at se, om jeg kan tage. Home sweet home. Jeg har lige sat cyklen op, og ved du hvad?
Jeg lod nøglen sidde i den der. Så den ekstra nøgle, som jeg fandt i min jakke, den har jeg smidt væk nu. Men det var fordi, jeg tog lidt styrt. Der er jo nogle steder på cykelstierne hernede, der er der almindelige fliser. På det. At lige i mellemtiden her, der er der sket det, fordi at jeg opdagede jo, at jeg havde tabt nøglen hertil. Og så skulle jeg til at tage min telefon, den tager jeg heroppe i den her op. Og der var ingen telefon. Så jeg skyndte mig simpelthen at komme tilbage til der, hvor jeg væltede. Og lige der, hvor jeg væltede, det var ved en å, og der var så ligesom sådan en gangsti hen over åen. Og lige præcis den her, hvor jeg kører op på gangstien, og jeg kan kigge derover, der ser jeg, at der er en dame, der samler min telefon op. Og så kører jeg over til hende derover og siger til hende, jeg tror nok, at du har min telefon. Og så viste han så, at jeg kunne låse den op med mit ansigt. Og så fik jeg den. Og der var ingen problemer i det. Men hold da fast, det var tæt på, at jeg havde mistet min telefon der. Godmorgen. Jeg er lige vågnet op. Og jeg har lige lavet mig en kop kaffe. Og så skal jeg bare lige koge det, og så er jeg afsted mod hjørnet igen. Der skal jeg poleres fribord på båden i dag. Og båden den skal i vandet i dag. Så fedt. Det glemmer jeg. Jeg fik lige hurtigt lavet noget morgenmad, og hvis I vil se den, så er det to spejlæg, som fyldte hele panden, så har jeg bare lige vendt dem oven på hinanden. Og så en padronpeber, som egentlig er en spansk tapasret, og du kan bestille dem bare som stegt peber på en restaurant, hvor de egentlig bare er stegt i olivenolie. Her har jeg så stegt dem i chili hvidløgsolie, for lige at give dem lige lidt ekstra. Velbekomme. Så er det afsted igen. Men forhåbentlig den her gang uden at vælte på cyklen. Og uden at miste min telefon. Det var her, hvor jeg væltede i går. Jeg kom cyklen deroppe fra. Og så skulle jeg have, han er på den sti der. Og så her ved den vandpyt her. Lige i den slutningen af vandpytten, der ville jeg dreje ind over. Ind over græsset. Ville jeg dreje ind over græsset der. Og så lå jeg der bare. Shit. Det er altså... Men man kan også godt se dernede, i det vand dernede, det er sådan helt fyldt med jord og alger og sådan noget. Ikke rart. Og se her, det er det der røde asfalt, der jeg snakker om. Fuldstændig jord. Pisse lort. Er du klar til at arbejde igen i dag? Ja. Ja, det er jo godt. Ja. Hej. Så derfor starter vi herovre. Så bliver vi færdige med den. Den er poleret, og den er malet, og den er zinken er kommet på, og olie er skiftet i drevet, og alt muligt forskelligt. Listen er lang. Nu skal den så bare i vandet, men det kan ikke komme før i morgen, og jeg skal hente Emma i aften. Så er jeg tilbage. Cyklen er hængt op. Og nu har jeg bare... Nu skal jeg bare vente på, at Emma, hun lander klokken 00:45 i aften. Det er sent, men jeg er nødt til, jeg kan ikke bare lade hende stå til morgen tidlig kl. 8 eller kl. 9 og sige, at jeg kommer hen hende der. Så jeg er jo da selv hendes far, så jeg er sgu nok nødt til at hente hende. Men kan vi, om jeg kan sende en taxa? Nej, jeg må hellere opføre mig ordentligt. Klokken er blevet 12, og jeg skal til at hente Emma igen. Og som vi kan se, så går jeg i shorts og t-shirt. Jeg tror, der er 23 grader eller sådan noget. Så hun bliver glad, når hun kommer igen, fordi der er jo varmt, og det kan hun jo godt lide. Så lad os smutte. Så er jeg nået ind i lufthavns helvede. Man kan prøve at se her, jeg holder helt hernede. Der kommer nok lige nogle biler der. Ja, hun kommer altså helt dernede i enden dernede, men sådan det. Hun må bare lige gå herover til mig. Så har jeg hentet Emma, og vi sprang bare lige ind i bilen og skyndte os at komme afsted, fordi vi skal hen og sove lidt. Men vi kunne lige høre, hvordan var flyveturen? Det var helt udmærket. Det var godt. Jeg sov stort set hele turen, så det var ret godt. Sov du hele turen? Stort set. Ja. Nå. Jeg tror, jeg var uden en time. Ja. Ja.
det gik bare ud af. Så det vil sige, at du sagde ikke at drikke champagne på hele turen? Nej, okay.